Shabbat Shalom, og velkommen til Israelstien, som går fra Tel Dan i nord op ved den syriske grænse til Eilat i syd ved Rødehavet. Spørgsmålet er, om din sti går forbi her, for vi er i Israel, det er fredag morgen, vi er ved at være klar til weekenden, og vi er ude på tur. Men vi har også mange andre ting, som vi gerne vil tilbyde volontører her, og DJV hjælper dig på vej til Israel. Vi gør det helt gratis. De eneste udgifter, du skal betale, det er administrative udgifter til lægeerklæring og straffetest, og så din flyrejse, og det aller sidste selvfølgelig er din sundhedsforsikring. Men ellers ophold, mad, lommepenge og sådan noget, det dækker vores volontørinstitutioner her i Israel. Vi giver dig også støtte under opholdet, og vi giver dig kulturel info, og vi giver dig oplevelsesmuligheder, når du er i Israel. Så hvis du er interesseret i at komme ned og tjene i Guds eget land, for det er Israel, og se det jødiske folk i levende liv og i udvikling, så vil vi gerne invitere dig til Israel. Så slå din sti her forbi. Velkommen til Israel. Baruch haba.